fokus. Ja, altså det er jo ikke ligesom for flere hundrede år siden, men altså, jeg tror, det er sådan gemt lidt mere væk nu. Altså før i tiden var det nok lidt mere sådan, der gemte du det ikke så meget væk, og nu er det sådan, ja. Altså selvfølgelig, det I spørger om, det er jo en form for slaveri, kan man sige. Og då eksisterer det også her i Danmark midt iblandt os. Men og måske, eller ikke måske, men i alle lande findes det jo slaveri, som har med kvindehandel at gøre. Der er ingen, der ved det. Der er ingen, der aner det. Vi ved, altså Servicestyrelsen, altså det der Socialministeriet, har lavet et tal, som hedder, at det er mellem 2.000 og 3.000 udenlandske kvinder i prostitution i Danmark. Antallet, som er handlet, er der ikke nogen af os, der har en idé om. At det kan lade sig gøre i 2010 i Danmark. Et land, som kalder sig et demokrati. Det synes jeg er dybt beskæmmende. Hovedsageligt Afrika. Den største gruppe, som vi har kommer fra Østeuropa, de nye EU-lande. Og så kommer de fra Thailand og fra Afrika. Det er de tre største grupper op fra Østeuropa lige nu. Der kommer de fleste fra Rumænien. Rumænien og Bulgarien er de største leverandører og har været det siden, at deres lande blev medlem af EU, og det gjorde de 1. januar 2007. Så de sidste 3 år her har været meget mærket af rumæner og bulgarer. Men så har vi jo fra alle mulige lande, også mange Sydamerika, Brasilien, Colombia. Europa og Thailand og Filippiner. Afrika, især Nigeria og fra Baltikum måske, eller Ukraine, Rusland. Ja, altså når du for eksempel ser på Istedgade og også her på Østerbro nogle steder, så er der sådan rigtig mange sexslaver. Også fra Østeuropa og sådan noget, men jeg tror, at de hovedsageligt kommer fra Afrika. Det er sårbare, udsatte kvinder. Altså, I vil aldrig være offer for menneskehandel, fordi nogen vil eftersøge jer, og Danmark vil stå på den anden ende, hvis nogen sælger jer. Altså, alle forældre vil jo efterlyse deres børn. De her er ikke efterlyst. Ingen har efterlyst dem. Vi talte op, da vi havde haft på et tidspunkt på vores krisecenter 73 kvinder. 2 var eftersøgt. Altså ofte har de her unge været misbrugt hjemme, eller udnyttet hjemme. Gælder det de østeuropæiske, som er romaer, altså sigøjnere, så mange af dem solgt af familiemedlemmer. Altså selvfølgelig, det I spørger om, det er jo en form for slaveri, kan man sige. Og då eksisterer det også her i Danmark midt iblandt os. Men og måske, eller ikke måske, men i alle lande findes det jo slaveri, som har med kvindehandel at gøre. Altså i det her hus, altså i virkeligheden så har vi jo en anden forpost, Reden inde på Vesterbro. Reden har de danske kvinder, og så lillesøsteren, som jeg startede i 2000, hedder Reden International. Og den har et mødested, som er åbent 4 dage om ugen, hvor de udenlandske kvinder kan komme. Og i det mødested, der har vi en sundhedsklinik bemandet med læger og sygeplejersker 3 dage om ugen. Så det er forposten, og så går vi opsøgende gadearbejde. Det vil sige, at vi har nogle medarbejdere, som vi taler 18 sprog til sammen på gaden. Der kommer vi i kontakt med kvinderne. Men staten har et system, som går opsøgende arbejde på bordellerne med samme formål. Så på den måde skaber vi kontakt til. Krisecenteret bliver bemandet af kvinder, som politiet laver aktioner. Det vil sige, at man går ud og laver en aktion på bordel. Man tjekker papirerne, man tjekker om der er ofre for menneskehandel, for eksempel. Og så kommer de op på vores krisecenter. Og der må de så være som udgangspunkt i 30 døgn. Og hvis de siger ja til, at vi skal hjælpe dem hjem, så må de være her 100. Men mange af dem, der kommer her, har ikke noget at komme hjem til. Altså, hvis du er solgt af din egen familie, hvad har man så at komme hjem til? Blive solgt igen. Det er virkeligheden for mange af dem. Men Danmark giver ikke asyl til ofre for menneskehandel. Vi har en politik i det her land, som gør, at vi smider dem ud. Så
derfor har jeg startet det, som hedder Exit-kollegiet, som er et bo- og integrationstilbud for udenlandske kvinder, som kan være offer for menneskehandel, det er de ikke alle sammen, men som har legalt ophold i Danmark, det vil sige, at de har papirerne i orden og må være her. Nej, jeg tror ikke, at det er vældig stort, meget stort, men det er jo alvorligt, at det eksisterer overhovedet. Ja, altså det er jo ikke ligesom for flere hundrede år siden, men altså, jeg tror, det er sådan gemt lidt mere væk nu. Altså før i tiden var der nok lidt mere sådan, der gemte du det ikke så meget væk, og nu er det sådan, ja. Forskellige. Og det, der er meget karakteristisk for det her område, og det er eventhal, det her kriminalområde, at det område af alle kriminaliteter, hvor kvinder topper. Så det vil sige, at menneskehandlere er for mere end 50% vedkommende kvinder. Så her er flere kvinder end mænd. Og når man tænker menneskehandlere, tænker man altid nogle store, barske fyre. Det er store, barske kvinder. At kvinderne så meget, meget ofte samarbejder med mænd. I Danmark er det udenlandske kvinder, der samarbejder med danske mænd, og dermed bliver menneskehandlere på dansk grund. Men meget ofte er der kvinder, der selv har været handler selv. Det er en måde at avancere på. En måde selv at slippe for prostitutionen på. Det er at være den, der kræver penge ind. Den, der sørger for at rekruttere kvinder. Altså hente kvinder til prostitution. Meget ofte være nakken og udsætte dem for grov vold. Ja, jeg synes, det skal ulovliggøres at købe sex. Men jeg synes ikke, det skal gøre ulovligt at sælge det. Nej. Det synes jeg, man selv må. Jeg synes ikke, det skal ulovliggøres, hvis jeg tror, det bliver ligesom hash og andre ting, at det så bliver sådan mere i det skjulte, og folk sådan skal gemme det lidt mere væk. Men jeg tror måske, hvis man for eksempel ulovliggør det at købe sex, så tror jeg, at vi bekæmpe det mere end at ramme selve kvinderne, fordi de fleste er blevet tvunget ud i det. At købe, synes jeg. Og når jeg siger det, så fordi det har jeg arbejdet for siden 99, hvor Sverige som det første af de nordiske lande gjorde købet forbudt. Det har Norge gjort, det har Island gjort, og det har Finland gjort, men Danmark er det eneste land i Norden, hvor man synes, at kvinder skal handles med. Danmark kan gøre, måske forbyde prostitution, altså købe prostitution, ligesom man også har gjort i Sverige. Men jeg tror ikke, du kan ikke bekæmpe det helt, altså det vil altid være der. De kan gøre rigtig, rigtig meget. For eksempel kan man anerkende, at offer for menneskehandel ikke er forbrydere, men offer for en forbrydelse. Fordi vi behandler dem, vi sætter dem faktisk i fængsel, og vi smider dem ud, offerne for menneskehandel. Fordi hvis de har falske papirer, og det har rigtig mange af dem, så siger man, at de har begået et bedrageri, og derfor skal de fængsles. Og folk, der bliver fængslet, bliver også smidt ud. Så det kunne vi se på. Vi kunne gå ind og se på den enkelte situation. Og så mener jeg også, at vi til nogle af de her kvinder burde give opholdstilladelse i Danmark af humanitære grunde. Og det gør vi ikke. Altså der er en meget kynisk holdning til det at være offer for menneskehandel. Synliggøre problemerne, forsøge at finde de kvinder, som lever her i den form for slaveri, og hjælpe dem til et anstændigt liv.